What the f... Drenge! Hvad? Er der nogen for dig? Prøv at se, hvor jeg er henne. Hvad er det? Nej, lortespil. Jeg røv op med appet. Ej, oh my god. Ja, det bliver jeg ikke lovligt, jeg er lort. Hvor tager man bare spil? Nej, jeg gider ikke. Snipe dem i luften, klarer du. Jeg har 30. Tror du, der er nogen der? Jeg kommer med flexi. Ja. 30, for du har 2. Jeg har 3, jeg mener, ja. Det er det, jeg sagde. Er klar til B-hop? Oh my god, jeg kan ikke finde ud af det her. Okay, hårdt. Bagfra, Clyder. Mo. Clyder og Flexi. Det er godt. Det er godt team. En do. Ja. Clyder skal jeg kille den. Hvor mange har han? 11, okay. Men ja. Jeg er nødt til at hjælpe ham, fordi det kan være, at vi ikke vinder så. Det er jo ret meget heldigt. Det er jo ret meget heldigt, det her. Men er du ikke på Flexi killer hårdt nu? Ja, jo. Det er min killer hårdt. Jeg håber lidt, Clyde, du dør, hvis de slår en ikke kan det godt. Jeg håber, Clyde, du rager. Det kunne blive sjovt. Jeg har hellere slået Franks kærekort. Eller din egen. Ellers så jeg bare tændt, hvis Clyde, du slår. Yes! Clyde, du får 3. What the f***? Drikke! Hvad? Er der nogen for dig? Prøv at se, hvor jeg er henne. Klemte! Hvad sker der? Nej, lortespil! Jeg røv ud med appet. Ej, hvad fuck skete der? Oh my god. Jeg røv ud med appet. Jeg synes, det er et lortespil, det her. Oh my god. Åh, vi kommer med i en lortejs, Frederik. Dø, dø, dø. Du one hit. Meget tårlig position. Forklare mig det, KD. Ja, jeg vil rifte. Rifte, rifte, rifte. Lav et vente, boogiebomb den, og så flæk den. Nå. Nej, der er tydeligvis play for ham der. Det var lige 500 IQ play. Rift to go der. Kan du ikke one shot mere? Nej. Han er ikke one shot med semi auto eller hunting. Nej. Åh, hvad er du? Nej. Ja. Efter det yder. Hej, han skal have 2 kills med, han skal have 2 kills med. Oh my god. Han dør til dem der. Ja, det gør det. Det gør det. Du. Jeg er nødt til at solo squat, hvis klar du får 21. Hvad er det? Bare brug din hunting, det er meget bedre. Nej, ikke her tips. Hvad laver du altså? Oh. Fuck et miss, klar du. Fuck et miss. Han var ikke på en 21 kill bomb. Det må han godt, jo. Fuck it, yes. Yes, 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 the pickaxe. Pickaxe ready. Så. Tak, Karin, for dem. Ej, hvor er de dumme. Nej, et IQ. Jeg har sat pickaxe. Åh, oh, lort. Nej! Nej, hvordan? Nej! Yeah! Let's go, jeg har slået kill-rekord. Fuck dig, Karin. 21 bomb. Det er en video. Det er det blevet en video, hvis du vinder. Jeg er ligeglad med ham, jeg ikke får vinder. Ja, det er lige bare det til. Du vil lige passe. Åh, det vil lige passe, du ved. Du vil lige få en 20 free bomb. Åh. Nej, det må det ikke, det må det ikke, det må det ikke. Klar en rage, hvis du dør. Jeg har lært Clyde at slå ned i bordet, når jeg ikke har en rage. Åh, du har skills, mand. Hvor mange kills har Clyde? 22. Han snipede lige i luften. Eller han var sådan næsten lige... Jeg ved ikke, om han var næsten lige. Den sidste er en busk. Please. Han står stille. Ja, hvis du piker, så... Yeet. Hvis du dør til et busk, der står stille, så... Ej, dø. Det gider jeg ikke. Kom, blikker. En busk med balloner på. Hvis du dør til, ikke også? Det kunne lige passe. Jeg er så bange for den der busk. Han er godt. Han færdede. Nej, men hvis han rammer mig headshot. Du skal tænke på en killer kort. Tæller ikke, hvis man taber gamet. Ja, det er rigtigt. En killer kort tæller ikke, hvis man taber gamet. Det er rigtigt. Det gør den i hvert fald. Jeg uploader det her uden sidder. Det gør jeg også. Okay. Det gør jeg tæt på. Ja.
Var du heldig? Jeg lort svært. Nå. Hvad laver du? Jeg har ikke taget jo kæld. Han fik... Yeah. Oh. Nej. Åh. Åh, kvart. Ej. 23 kill bomb. Fuck dig, Klan. Så er der content. Så er der, så er der easy content. Hvor mange fik du, Jauer? 0. Okay. Ja, så fik vi 25 kills. Jeg fik 2.